Der er altid finanslovsforhandlinger, og hvad er det forslagene egentlig går ud på? Er de data til rådighed? Ja, det er de. Der er rigtig, rigtig mange data til rådighed. På Økonomistyrelsens hjemmeside, der kan man se hele finanslovsforslaget. Der er 15.000 poster, så værsgo at gå i gang. Det, som Michael har gjort, det er, at han simpelthen har scrapet alle de her poster og fordelt dem inden for forskellige kategorier, endda de forskellige ministerier. Og det er en interaktiv applikation, som man kan gå ind på. Her har vi et eksempel på, at man kan gå ind på Videnskabsministeriet, der ligger deroppe, så kan vi se, hvor meget det fylder i forhold til Undervisningsministeriet, renter, genudlån, Forsvarsministeriet osv. Og så kan man gå videre ned og gå i dybden med de her enkelte blokke. Så det er simpelthen en måde, at i stedet for at vi har de her 15.000 poster, vi manuelt skal sidde og kigge igennem og sidde og blade igennem, jamen så kan vi rent faktisk få struktureret og ikke mindst sammenligne dem i forhold til hinanden og overveje, om der ikke lige er en eller anden blok, men kunne fjerne og så måske placere et andet sted.